også når vi patienter er på hospitalerne. Men læger og sygeplejersker må tit bruge alt for meget tid på langsom IT i stedet for på os patienter. På Bispebjerg Hospitals ortopædiske afdeling har de fundet en løsning på det problem. Det er det her, det burde handle om på et hospital. Lægen, der behandler sin patient. Hej Lone. Men på ortopædkirurgisk afdeling på Bispebjerg Hospital brugte overlæge Jesper Voldris tidligere tid på computere frem for patienter. Og så venter vi. Og vi venter. Dyrebar behandlingstid er blevet spildt på at skulle logge af og på computeren, men det har denne her sat en stopper for. Se, her logger vi på med kortet. Det tager lige et øjeblik, så er vi på et skærmbillede. Det var det, jeg forlod sidst. Et lille kort til computeren, og så kan Jesper Voldris hele tiden have sine programmer åbne. Det er en lettelse, det er klart. Og det er så stuegangsnotat på Lone. Med chipkortet kan læger og sygeplejersker hurtigt logge af og på, når de for eksempel skal rette i patienternes journaler efter stuegang. Jeg sparer noget tid på noget ligegyldighed. Altså ligegyldigheden, det er jo loggeren. Med det nye kort sparer en sosu-assistent 6 minutter per dag, en sygeplejerske sparer 20 minutter, og en overlæge som Jesper Voldris sparer 24 minutter. Det svarer i alt til 34 medarbejderes behandling af patienter på hele Bispebjerg Hospital. Tid, der kan blive brugt på at behandle patienter. Og der er mere tid på vej, for IT-systemet, der har kørt som forsøg i 1 år, bliver til næste år udbredt til hele hospitalet. Regeringen foreslår nu, at man afsætter 350 millioner kroner til nye teknologiske løsninger,